Jeg tror, du skal ikke... Nej. Men heroin. Nej. Du siger nej, men du mener ja. Det er nu. Og jeg bliver stoffri, ja. Det er nu, det holder jeg. Ej, stop for helvede, mand. Det er speed blandet med rottegift. Slap dig af, mand! Så det her gå ind ved siden af og smadre noget.